YouTube. Ja, det er min første video, og ja, der er noget galt med min Minecraft mod. Og det er virkelig irriterende. Altså hvis I kan hjælpe mig, så må I godt gøre det. Men nu kan jeg lige vise, hvad det er, der er problemet. Okay, jeg har sådan et townhouse her. Men så vil jeg, hvis jeg kan se, place townhouse first. Så er der sådan en her. Så der er så sådan en her. Og så søger jeg så sådan en der. Og der kommer intet ud af det. Kan I godt hjælpe mig? Hvis I kan, så skriv det ned i chatten. Please.